Nyhed hos Bravo Tours. Nu kan du opleve de danske vestindiske øer med direkte fly fra Billund og Kastrup. Her kan opleves nogle af verdens allerbedste strande. To af verdens 10 bedste strande findes her. Udforsk den fascinerende gamle danske kultur og historie. Se de gamle danske fæstninger, de gamle danske gadenavne og 99 Steps. Der er tre udfordrende golfbaner. Festlig latinamerikansk stemning, international tax-free shopping og en glad og imødekommende lokalbefolkning. Mulighed for enestående sejlture og naturoplevelser som cykelture, vandreture eller hesteridning. Unik snorkling og dykning og mulighed for dybvandsfiskeri. Her får man den ægte karibiske livsstil ind under huden. Dansk Vestindiske Øer med Bravo Tours. Welcome to Paradise.